Oh, willkommen zu diesem Video. For first, will you see, at the end, which is in here, so det her er nok første gang, I ser mig på YouTube. Måske fordi for nogle af jer, det er det ikke, fordi jeg har haft en YouTube-kanal, som jeg har mistet. Den hedder Familien Hal. Så ja. I dag, det skal det handle om mine dyr, som jeg har. Så jeg har et hamster herovre. Så har vi også en hund. Men det skal jeg nok vise. Jeg skal nok vise dem. Så for først, så vil jeg lige gøre mig klar. Så vi er tilbage lige om 2 sekunder. Her, det er simpelthen mit hamster, Dorte. Og jeg har handsker på, når jeg tager hende op. Fordi hun godt kan finde på at bide en lille smule. Så er jeg tilbage lige om lidt, for jeg skal lige have hende op. Så er vi tilbage. Det her, det er simpelthen Dorte. Og som I kan se, så er hun meget, meget, meget nysgerrig. Hun er ikke så gammel. Vi ved ikke helt, hvor gammel hun er, men det fik vi ikke at vide. Men jeg har haft hende i cirka en måned. Og det startede med, at hun var en lidt sky en, og så blev hun ret hissig og gerne ville bide. Og hun kan stadig godt meget, meget sjældent finde på det. Men jeg skal bare lige være på en sikker side, fordi hun er sådan lige begyndt at gerne blive op til mig. Så, og Dorte, hun er her i det vinterhvide dværghamster. Hvilket man kan se, at hun er hvid her. Så hun er meget, meget nysgerrig. Hun vil rigtig gerne hen og sige hej til jer. Så man kan se, Dorte. Og ja, så mange spørger, hvorfor den lige skulle hedde Dorte. Og der er faktisk ikke rigtig en sjov historie ved det. Det var egentlig bare fordi, at jeg ikke vidste, hvorfor mit navn jeg skulle give hende. Fordi jeg tænkte bare, det skal skille sig lidt ud. Og så tager jeg sådan og tænkte lidt på Nicoline eller sådan noget. Fordi det er jo en pige. Og så kom jeg egentlig bare på Dorte. Og så tænkte jeg, det skiller sig ud. Der er ikke så mange hamster eller kæledyr, der hedder Dorte. Så derfor har vi altså mit hamster her, der hedder Dorte. Og hvis hun har det rigtig godt. Hun har en god, hun har godt med plads i sit bord. Det kan jeg lige vise lige om lidt. Og lige nu, så vil hun meget gerne hen til jer. Så kan du gå hen og kigge, Dorte. Hen og kigge. Se, hun vil rigtig gerne hen til jer. Og nu er hun gerne ind i bordet. Så nu hopper hun ind i bordet. Lige sin spor. Lige nu kravler hun lidt rundt her. Så nu ser Dorte der. Her har vi hendes drænunk. Som I kan se. Her har vi et lille hjul. Som hun kan løbe i, hvis man kan se det. Og her har vi hendes bad. Og her har hun selvfølgelig sit lille hus med. En lille indgang, hun har lavet derhenne. Lige nu laver hun lidt parkour. Heroppe har hun en lille overetage, hvis man lige kan se det. Så kan man se, at hun har en trappe der, og så kan hun gå herop. Nu falder hun lidt ned. Og så har hun sin madskål der, som hun allerede har spist. Hun skal snart have refill. Og det var så det for Dorte her. Så jeg vil bare lige sige en ting, og det er, tak fordi I så med. Håber I gerne vil følge mig og like videoen. Så haha.